Nu har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til det her oplæg, fordi jeg skal præsentere Michael Flauer, som er en af de mest kendte designere, vi har. Michael, scenen er din. Jo, tak. Hej. Det er vildt fedt at være her i dag. Jeg har været herinde til sådan noget cabaret en gang for lang tid siden. Jeg troede aldrig, det gang jeg skulle stå på den her scene. Jeg hedder Michael Flauer, og Flauer er også mit Twitter-handle. Jeg har i dag mange roller, men sådan helt grundlæggende, så er jeg designer. Det vil nok ikke være meget forkert at sige. Og de flinke folk her fra Adobe, de spurgte mig, om jeg ikke har lyst til at komme og snakke lidt om kreativitet. Og jeg har brugt Adobes produkter i mange år til at udforske og træne min egen kreativitet. Men til forskel for nogle af de andre ting, der har foregået heroppe på scenen, så kommer det her foredrag nok ikke til at handle så meget om sådan helt konkret, hvordan man bruger Photoshop eller Illustrator. De har givet mig 20 minutter til at snakke om kreativitet, så lad os se, hvor langt vi kommer med det. Før vi kaster os ud i det, så tænker jeg, at det var en meget god idé at give en kort introduktion til, hvem jeg egentlig er og hvad jeg laver, sådan så jeg ved, hvem der overhovedet står heroppe og snakker. Det er meget rart. Jeg har arbejdet som grafisk designer, siden jeg var ganske ung. Og en af mine store passioner det er at lave ikoner. Og specielt app-ikoner har optaget mig meget over de sidste 8 år. Som designer synes jeg, der er et eller andet helt vildt fedt ved at lave app-ikoner. Man skal fortælle den her lille historie på et begrænset antal pixels, man skal skabe det her lille skalerbare branding-element. Jeg har lavet ikoner som disse, hvor man virkelig får lov til at udfolde sin maleriske side. Og så ikoner som dem her, hvor man ligesom skal holde sig til minimalismens smalle sti. Man skal virkelig vurdere hver lille farve og gradient. Nogle gange så laver jeg også bare ikoner for sjov. Som dem her til et projekt, jeg kalder for App Icon Wars. Bare for at lege med restriktionerne. Hvad sker der, når man fjerner formen for noget? Kan man stadig genkende motivet, udforske mulighederne. Også de mere fjollede dele af det. Kort sagt, så har jeg elsker at lave ikoner. Jeg har lavet utrolig mange ikoner gennem tiden, både for kunder rundt omkring i verden, men også til mine egne produkter. Alle de ting, jeg har lavet i Photoshop, skal man lige sige, når man er til sådan et her event her selvfølgelig. Jeg laver også en Photoshop-ressource, som jeg kalder for App Icon Template. Det kan være, der er nogle af jer, der kender den. Det gør det nemmere for andre folk at lave ikoner. Det er en smart object-baseret skabelon, som giver ikonister nogle nemme værktøjer til at lave ikoner til diverse platforme. Templaten den er hentet mere end 300.000 gange, og det er en af mine yndlingssideprojekter. Jeg synes, det er helt enormt givende og dejligt at lave ressourcer, som andre folk gider at bruge. Jeg har selvfølgelig også lavet andet end ikoner. Man får desværre ikke lov til kun at sidde og lave ikoner. Jeg er også interface designer. Jeg tror, det er svært at være det ene uden det andet. Og jeg er produktdesigner. Har designet noget hardware. Så er jeg spildesigner. Jeg elsker at lave spil. Jeg er sådan 80'er barn, ikke? Så jeg har spillet meget computer og spiller stadig meget computer. Og synes, det er helt enormt sjovt designdisciplin også. Jeg driver et par virksomheder og initiativer. En af dem det er Pixel Resort, sådan en lille enmands-studie, hvor jeg har freelancet igennem de sidste 10 år. Og så laver jeg for eksempel også en endagskonference her i København, som hedder Forge, og den laver jeg sammen med et par af mine venner. Og så har jeg været med til at grundlægge en virksomhed, der hedder RoboCat. Og det er efterhånden lidt svært at sige helt præcis, hvad vi laver. Men lad os bare sige, at vi laver produkter. Jeg startede sammen med ham her, han hedder Willy, og vi startede for snart 5,5 år siden med at lave iOS-apps ud af vores lejligheder. Og i dag så er vores hold vokset, og vi er involveret i alle mulige spændende projekter, værktøjer, spil og hardware. Og sådan meget kort om RoboCat, så har vi i dag ca. 8 millioner brugere fordelt på en række forskellige apps. Vi har vundet nogle priser, og vi har rødderne sådan fint plantet i den danske startup-scene. Vi kan godt lide at lave ting. Vi afsluttede sidste år et Kickstarter-projekt på et lille hardware-termometer, som vi kalder for The Moto. Og vi fik 2 millioner danske kroner og var i 2013 det mest fundede projekt i Norden. Forsiden af børsen, min mor er meget stolt. Og lige i øjeblikket er vi i samarbejde med Aller omkring et ordspil, som hedder Wordbase. Er nogen, der spiller Wordbase her? Har spillet? I burde. Det er virkelig godt, og det er både til iOS og Android. Og for et par uger siden, der blev vi valgt som en af Apples best new games. Så helt kort fortalt, så har jeg mange bolde i luften, og jeg holder utrolig meget af at lave ting. Men lige så meget som jeg holder af at lave ting, så holder jeg næsten lige så meget af at få andre folk til at lave ting. Og det bringer os lidt til i dag. Jeg har mange forskellige historier i repertoiret. Historier om produkter og launches, og om at starte ting og om at have det sjovt. Og hvis I googler lidt rundt, så kan I sikkert finde nogle af de talks på nettet.
Men i dag så vil jeg gerne prøve noget andet. Jeg har prøvet at tænke lidt tilbage på de forestillinger, jeg selv havde, da jeg startede, og hvilke myter jeg møder, når jeg snakker med andre om kreativitet. Og det har jeg samlet til et lille oplæg, som jeg meget originalt kalder 10 ting, jeg har lært om kreativitet. Og jeg tror, det er meget vigtigt, når man starter med sådan noget, når man prøver at håndtere sådan et stort emne, så er det nok vigtigt at få defineret, hvad jeg mener, når jeg siger kreativitet. Fordi det kan være en lidt underlig og uhåndgribelig størrelse, som betyder noget forskelligt for rigtig mange mennesker. Til formålet af den her præsentation, så vil jeg sige, at kreativitet er alt aktivitet, der har til mål at skabe noget. Og det betyder egentlig ikke så meget, hvad det der noget er. Men mange af mine eksempler vil naturligvis være bundet op på, at jeg er grafisk designer og entreprenør. Så når jeg omtaler professionelle kreative, som jeg sikkert også siger et par gange, så mener jeg egentlig bare folk, der får penge for at skabe noget. Jeg går ud fra, at der sidder en del af dem herinde i det her lokale i dag. Og hvis du ikke er designer, og du ikke er entreprenør, så håber jeg alligevel, at du bruger de her ord til noget. Så lad os bare kaste os ud af det. Ting, jeg har lært. Alle er kreative. Sådan en bold statement nogle gange. Jeg tror, der hersker sådan en forestilling om, at der er de kreative mennesker, og så er der de ikke-kreative mennesker. Og det kan godt være, at der er nogle mennesker, der måske er mere disponeret over for lysten og evnen til at skabe ting, men alle mennesker er grundlæggende kreative, og kan i de rigtige omstændigheder skabe lige det, de har lyst til. Jeg har i vores industri set alle mulige typer mennesker på tværs af alle mulige professioner og aldersgrupper sætte ting i søen. Og så hvis man tror sådan ligesom, at kreativitet det var kun for dem, der kunne tegne i skolen, så tror jeg, man går grueligt galt i byen. Jeg tror i hvert fald, man kan blive rigtig overrasket nogle gange over, hvor man finder kreativitet hen. Vigtige ting at huske på, synes jeg. Da jeg var yngre, så troede jeg, at der var noget sådan lidt næsten magisk over professionelle kreative. Hvor kommer alle idéerne fra? Hvordan bliver de ved med at skabe den ene spændende ting efter den anden? Det er meget nemt at tænke, at den der kreative drivkraft og inspiration, det er noget sådan uhåndgribeligt, som nogle få mennesker bliver heldige at blive bestødet med. Det er lidt noget magisk, ikke? Og der er absolut intet magisk over det. At få idéer og at løse problemer på kreative måder er en egenskab, man træner. Kreative professionelle får lige så mange dårlige idéer som alle andre. Det er bare sådan, at de gennem årene ligesom har trænet sig til at prøve at fokusere på dem, der måske er noget værd. Det sker en sjældent gang, at man bliver ramt af inspiration, mens man står i Netto. Men langt de fleste gange er min kreativitet i hvert fald et produkt af en fokuseret indsats, gerne i samspil med andre idérige og kritiske personer. Så altså, man kan altså træne sig til at få idéer og til at bearbejde og forbedre idéer. Det tror jeg er super vigtigt, at man ikke ligesom allerede der udelukker sig selv og siger, at jeg er ikke så kreativ. Idéer er intet værd uden eksekvering. Når det så er sagt med alle de der idéer, så synes jeg, vi lever i et samfund, der sætter alt for stor fokus og værdi på idéer. Vi kalder det for idésamfundet, det har I højst sandsynligt hørt før. I vores industri så kommer det ofte til udtryk i, at man skal underskrive NDA'er, før man får lov til at høre om et projekt. Men generelt så skaber det også bare et miljø, hvor at vi holder kortene utroligt tæt ind til kroppen. Og det tror jeg ikke er særlig givtigt, hverken for de folk, der holder kortene tæt ind til kroppen, men heller ikke for idéerne i sig selv. Idéer de skal deles, og de skal diskuteres, så de kan forbedres. Faktum er i hvert fald, at idéer er billige. Vi får alle sammen idéer, og langt de fleste af dem er variationer af ting, som allerede er tænkt. En middelmådig idé med eksekvering, den er altså langt bedre end verdens bedste idé uden eksekvering. Lige lad den hænge. Jeg hører rigtig mange mennesker, der gerne vil starte virksomhed, sige ting som, at de bare ikke lige har fundet den rigtige idé endnu. Der findes ikke nogen rigtig idé. Det handler i langt højere grad bare om at komme i gang. Din idé, den ændrer sig alligevel højst sandsynligt, når du går i gang med at arbejde på den, og den tid, du spilder, mens du går og tænker over din idé, det er den tid, du kunne have brugt på at blive bedre til de mange discipliner, man stifter bekendtskab med, når idéer skal blive til virkelighed. Der er meget få ting, der kan beskrive den glæde, man får, når man lancerer et projekt, man har arbejdet på. Der er sikkert også nogen, der har prøvet herinde. Når sitet er live, når appen er i storen, når e-mailen er sendt, når alt det arbejde, som du har arbejdet på igennem måneder, endelig kommer foran andre mennesker. Og når man er kommet så langt i processen, og endelig ser det bære frugt, så den her launchglæde, sådan en underlig kombination af stolthed og angst, og den bliver man utrolig afhængig af. Jeg har personligt oplevet den på tværs af rigtig mange forskellige niveauer. Store lanceringer med verdens tech-presse og 100.000 af øjne, men så sandelig også på et meget mere intimt plan. En lancering af personlige projekter, der måske kun bliver set af en håndfuld mennesker. Og jeg tror, der er rigtig mange gode grunde til, hvorfor at ens første projekt ikke skal være et flereårigt forløb. Men jeg synes nemlig, at folk så hurtigt som muligt skal prøve at opleve den her lanceringsglæde, eller hvad vi skal kalde det. Fordi den giver nemlig blod på tanden.
Når først man har prøvet at lancere en ting, kommet igennem den store kreative proces, det er faktisk at gå fra idé til noget, der eksisterer i virkeligheden, og komme igennem det følelsesregister, så tror jeg, at man er hooked. Så hvis man så hurtigt som muligt kan komme dertil, så tror jeg, at man bliver ved med at skabe. Det har alle dage været nemmere at kritisere end at skabe. Jeg er nødt til nogle gange lige at tænke tilbage på den her ting, når jeg læser en dårlig app-review, eller man hører noget kritik på nettet, enten af ens egne produkter, eller af andre folks produkter, som man holder af. Her snakker vi så ikke om den sunde, konstruktive kritik, som er en del af enhver god proces. Her snakker vi kritik for kritikkens skyld. Og det er svært at skabe, og det er nemt at kritisere. Og jeg tror, at det er vigtigt, at man som kreativ, man virkelig husker det her. Man skriver det ned og har det liggende et eller andet sted. Men der vil altid være nogen, der har noget negativt at sige, uanset hvor godt du gør det. Man skal forsøge på at skabe uden frygt for kritik. Det er 100% nemmere sagt end gjort. Men det tror jeg, det er noget, man skal prøve at bestræbe sig på. Langt de fleste kreative mennesker, jeg kender, de arbejder på små sideprojekter ved siden af deres normale arbejde. Er der nogen herinde, der nogensinde arbejder på sideprojekter? Ja, det er mange. Sideprojekter er en perfekt afledning af kreativ energi, og det er helt klart noget, der virkelig er... Ja, der er vokset med mig over de sidste mange år. Og det er egentlig ikke så svært at tænke sig til, når man kigger på, da jeg så nogen, der har lavet sådan en smart en her, sådan en skala. Sideprojektets Venn-diagram her. Det er oftest lav risiko. Nogle gange er der ikke stress, hvis vi mindre prøver ustyrligt pres på sig selv. Og så er det jo gerne et passionsprojekt, noget man simpelthen bare laver, fordi man synes, det er helt vildt sjovt. Så på mange måder så er det en eller anden form for perfekt grobund for den kompromisløse kreative proces. Jeg er stor fortæller for sideprojekter. Jeg prøver også at få mine medarbejdere til at have sideprojekter, og jeg prøver at starte sideprojekter næsten alle steder, jeg kommer hen. Jeg tror, at det er smuthullet til, hvor at man kan få lov til at begynde at tænke kreativt uden alle restriktionerne. Lige pludselig er der noget, der letter for ens skuldre, men man behøves faktisk ikke at tænke de store forkromede virksomhedsidéer. Man kan egentlig bare starte med et lille sideprojekt, noget man synes, det er meget sjovt, det her eksisteret. Man ved aldrig, hvad det kan drives til. Nogle af de sjoveste ting, jeg laver i dag, de starter som sideprojekter. Hvis I kun går fra med én ting i dag, så skal det være den her, synes jeg. Lav det, du synes er sjovt. Og det er en af mine ultimative kæpheste. Jeg kan godt lide at have det sjovt, jeg kan godt lide at arbejde, jeg kan godt lide, hvis de to ting mødes. Og jeg har lavet et hurtigt diagram, der viser hvorfor. Virkelig for at mejsle ud. Jeg kalder det de sjove tings cirkel. Så lad os kigge på det. Så du laver noget, du synes er sjovt. Du snakker med noget kreativt arbejde, et eller andet projekt. Og i den store verden, vi lever i, så vil der næsten altid være nogen andre, der deler din interesse og synes, at det, du laver, er fedt. Det betyder, at du bliver præsenteret for flere projekter af lignende karakter. Det kan være, at der er nogen, der vil samarbejde med dig, eller endnu bedre, nogen, der vil hyre dig for at lave noget for dem, eller det, du lavede, som du synes var sjovt. Og så kører møllen, og du kan forstærke og raffinere, hvad du synes er sjovt. Jeg prøver at give et eksempel, så det giver lidt mere mening måske. Jeg kan rigtig godt lide at lave app-ikoner, og nogle gange så laver jeg app-projekter, simpelthen bare fordi jeg synes, det er sjovt. Også ubetalt eller egne personlige projekter. Jeg præsenterer dem på mit portfolie. Der er nogen, der synes, de er fede, og deler dem. Jeg lægger noget op på Dribble måske, eller Behance, for dem af jer, der bruger det. Og så bliver det ligesom delt af andre mennesker, men internettet er vidunderligt på den måde. Man får ligesom segmenteret det sådan, at dem, der kigger på det, det er højst sandsynligt, eller i hvert fald dem, der har lyst til at snakke om det, det er også de mennesker, som egentlig synes, det er meget fedt. Og der er nogen, der selvfølgelig skal have lavet nogle app-ikoner, og de støder på de her projekter. Og så tænker jeg, det kunne vi egentlig godt. Vi kan godt tænke, at jeg skulle lave noget af det. Så får jeg lov til at få sådan et projekt med et app-ikon. Når jeg fandt det projekt, så kan jeg præsentere det på mit portfolie, og så kører møllen ligesom på en eller anden måde. Så det er meget, meget vigtigt, at man ligesom prøver at blive i den her cirkel. På den anden side, så har jeg de kedelige ting cirkel. Og der er desværre også, jeg tror, der er rigtig mange grafiske designer, der er fanget i den her. Nå, måske lige kælde lidt. Så, du laver noget, du synes er kedeligt. Det sker jo. Og der kan være mange årsager. Måske er det bare et job, eller måske er det er bare ikke et projekt, du føler for, eller det er måske det projekt, du føler, du kunne få lige nu, fordi du skal betale regningerne. Desværre er der nogen, der synes, det er fedt. Så kører vi videre. Du bliver præsenteret. Derfor bliver du præsenteret for flere projekter af lignende karakter, og så er du tilbage til at lave det, du synes er kedeligt. Jeg synes for eksempelvis ikke, at det er særlig sjovt at lave hjemmesider for kunder.
sker det. Hvis jeg en sjældent gang alligevel tog en hjemmesideopgave, så når jeg har afleveret filerne og lanceret, og det er blevet lanceret, så er folk, det er fint, fed hjemmeside. Vil du ikke også lave en hjemmeside for mig? Nej, jeg vil ej. Fordi jeg ikke synes, det er sjovt. Så på mange måder, så bliver man bliver det, man arbejder på. Og det er derfor uhyre vigtigt, at man laver det, man synes er sjovt. Og jeg tror, det er vigtigt, at man regelmæssigt ligesom tager pulsen, og så ser, om man stadig synes, det er sjovt, og om man befinder sig i den rigtige cirkel. Okay. Så du er interesseret i design, og du vil gerne være designer. Du begynder at arbejde med Photoshop eller Illustrator, du forsøger måske nogle uger eller endda nogle måneder, men synes ikke, at dit arbejde er lige så fedt som de ting, du ser på Dribbble eller Behance. Din smag er simpelthen bedre end dine evner. Og uanset hvor mange hjemmesider du laver for dine bekendte og din omgangskreds, så kan du bare ikke hive dig op på det der niveau, hvor du synes, du har styr på tingene. Og du kommer simpelthen til den konklusion, at du simpelthen bare ikke er god nok. Eller måske endnu værre, at du ikke er kreativ nok. Og det er forkert. Der er ingen, der vågner op i morgen og er en god designer. Det kan nogle gange se legende let ud, når folk, der er meget dygtige, hurtigt fletter den ene visuelle symfoni sammen efter den anden. Men sandheden er, at vi alle sammen er startet et sted. Og det har jeg aldrig prøvet før, det her til en talk. Men jeg har taget noget med, som jeg ikke har vist nogen i utrolig mange år. For ligesom at prøve at virkelig understrege den her pointe her. Er I klar til det her? Okay. Sådan. Her er en af de første hjemmesider, jeg designede og kodede for en kunde. Det er Sommerfuglparken på Bornholm, et dejligt sted i øvrigt. Sådan så sejt ud, når man åbnede det. En form for splash screen, tror jeg. Dem har man ikke rigtig så mange af mere. Men så kan man vælge sprog, og vi vælger selvfølgelig tysk til det her tilfælde. Og sådan så ud, når man klikker sig videre ind på siden, så jeg egentlig lægger mærke til de frække vinklede knapper, der ligesom er der. Og så, jeg ved ikke, containeren har også den vinkel der, jeg ved ikke. Og de der sommerfugle, det kan man ikke se på det her screenshot, jeg har taget, det var sådan nogle gif. De bevægede sig. Meget, meget imponerende. Det jeg vil sige med det her er, at det tager tusindvis af timer at blive en dygtig designer. Og hvis du ikke føler, at dit arbejde lever op til din smag, så bare vid, at det er helt naturligt. Alle jeg kender, som er dygtige inden for deres felt, de har været igennem en eller anden periode, der kan strække sig op til flere år, før de begynder at være tilfredse med deres arbejde. Og nogle af os er faktisk aldrig rigtig tilfredse, det er sikkert også, man begynder. Så bliv ved, hæng i og bliv ved med at skabe ting, indtil du langsomt opbygger den her selvsikkerhed omkring dine evner. Vi er alle sammen startet et sted, og har en sommerfuglpark liggende i en eller anden mappe gemt væk. Lad lige den stå. Det her er en ting, som der bliver snakket meget om i startup-miljøet, men det er så sandelig også gældende, når vi snakker kreativitet. Det gør ikke noget, at du fejler. Igen, det er nogle banale emner, men det er meget vigtigt, at vi får snakket om dem, og får bragt dem op. Her er der nogle af de ting, du måske har lært, da du fejlede. Du har lært, hvordan man ikke skal gøre det næste gang. Fået andre gode idéer. Du er blevet bedre til nogle værktøjer. Du er blevet bedre til Photoshop måske. Du har lært noget om dine begrænsninger. Så har måske lært nogle nye mennesker at kende. Jeg får kendskab til utrolig mange af de discipliner, der er involveret i at skabe noget. Her har vi ting, du har lært, fordi du ikke fejlede. Jeg tror, at kreativitet er en form for ressource, som er gemt i os alle sammen. Den kan trænes, så du bedre kan styre den, og du kan øve dig i værktøjer, så du bedre kan kanalisere den. Men i sidste ende, så kan den ikke spares op. Det er nærmest modsat af logik, så kommer der mere af den, hvis den bliver brugt. Så jeg synes, at det er en god ting at slutte på. Nu hedder det også Create Now. Så start noget i dag. Vi har masser af fantastiske værktøjer tilgængelige for os, og det er virkelig kun vores fantasi, der sætter grænserne. When the